Tak for jo, ikke også? Ja, starter bare for, at I kigger på en anden intens, og du siger jo. Men værsgo. Kig på en anden intens. Jo, jo. Jo. Ja, så lader jeg nok ja. Du må godt sådan, mens du siger det, så må du gerne vifte lidt med pistolen. Jeg er lidt sur. Pistolen. Ja, det er dumt. Vi kører.